Og for at tage et fiktivt eksempel, kan vi sige, at vi får produceret 5 MacBook, og så kan vi sælge dem til 5.000 kroner. Det er altså markedslighedsvægten. Men hvis nu vi lige pludselig gerne vil producere 10 MacBooks, så kan vi så se efter vores graf, at prisen dermed falder måske til 3.000 kroner. Fiktivt. Men hvis der lige pludselig kommer en helt ny form for MacBooks, så bliver det lavet parallelt med den her. Fordi at vi så kan sælge den til noget mere, fordi den er nyere. Og vi kan så sige, hvis vi igen får lavet 5 af dem her, de nye MacBooks, så vil den alligevel måske ligge til 10.000, og det vil altså være dyrere end den ældre model. Fuldstændig rigtigt, fordi efterspørgselen er blevet en anden. Ja. Efterspørgselen. Ja, lige præcis.